Hej igen der. Jo, ja, oh, hej Hannibal. For nu skal det handle om isotoper og om radioaktivt henfald. Endelig noget om radioaktivitet. Vi starter inde i kernen af det hele, inde i atomkernen. Jeg tegner lige et karbonatom med neutroner og protoner, og så er der seks elektroner i skallerne herude. Mm. Og bingo, et karbonatom. Er du med? Er du i gang med at skrive noter eller Ja, ja eller? jeg tænkte jeg ville skrive jo ligesom bedre huske det mm -hmm. ja. Vi kan jo også kalde karbonatomet for et kulstofatom. Det er det samme. Der er 6 af det hele, 6 protoner, 6 neutroner, 6 elektroner. Og så som det er så altså helt stabilt det der, eller hvad? Uh, ja, det er helt stabilt mm. nemlig. Og husk nu at glem aldrig, hvis man ændrer på antallet af protoner, mm. så ændrer hele atomet sig. Det bliver slet og ret til et helt andet grundstof. Men hvis man ændrer antallet af neutroner, altså de blå kugler her, så forbliver det det samme grundstof. Men, Men. det bliver til andre udgaver af grundstoffet. Og dermed er vi kommet til dem her isotoperne. Og isotoper er helt vildt radioaktive, eller? Uh, ikke nødvendigvis. Ikke sådan helt vildt. Men altså, vi tager lige et skridt ad gangen. Jeg kopierer lige den her. Og den tredje kopi placerer jeg lige herover godt. Langt de fleste kulstofatomer har 6 neutroner. Men der er nogen, der har 7 neutroner, og der er ganske, ganske få, der har 8 neutroner. Og værsgo, her har du tre forskellige isotoper af karbon, eller altså af kulstof. Smukt. Kan man printe dine tegninger ud i plakats, mm. altså, tror du... Den med syv neutroner skrives 13C, og den med otte neutroner skrives 14C. Mm. Og den her over jo altså 12C. Og C står jo for karbon. Det er isotopen ude til højre, vi kender som kulstof 14, og som kan hjælpe os med at datere ting og sager. Det kommer vi til lige ja. Som du sikkert allerede har forstået, så henviser tallene her 12, 13 og 14 til antallet af både protoner og neutroner. Altså det samlede antal bolde mm. inde i kernen? eller? Ja, det samlede antal partikler inde i kernen. Man kalder det massetallet, atomnummeret, altså antallet af protoner skriver man sådan her forneden. Men det ved du vel allerede. Ja, ja, og radioaktiviteten, uh, mm. hvor... Øh, Koldstof den. 13 og 14 er faktisk en lille smule radioaktivitet. Kun en lille smule, eller hvad? Mm, ja. Fjern lige det dokument her, så åbner jeg et nyt. Nå, vent, vent lidt forresten. Jeg ko kopierer lige uh, kulstof 14 her først. Nu skal det handle om radioaktivitet. Yes. <laughs> for alvor. Ja. Hvad er radioaktivitet? Man kan sige det sådan her. Atomer kan ikke lide at være ustabile, hvilke de er, hvis de har for få eller for mange neutroner okay. inde i kernen. Hvordan bliver et ustabilt atom så stabilt? Det kan det blive ved at, øh, lad os, altså at omdanne sig selv. Denne omdannelsesproces resulterer i, Radioaktiv stråling. Så fordi at kulstof-14 heller vil være kulstof-12, så går det i gang med at sprede sin giftige radioaktive Lige dampe omkring tøjer. sig. Eller? Det er ikke sådan, at kulstof-14 med tiden bliver til kulstof-12. Det bliver til et helt andet grundstof. Ja. Kulstof-14 omdanner en af neutronerne til en proton. Mm. Og så har det pludselig syv protoner og syv neutroner. Ja. Så er der kommet lidt mere balance i sagerne. Men, som du kan se, kom der lige en ekstra proton ud af arbejdet. Og mm -hmm. dermed er det jo ikke kulstof længere. Det er blevet til nitrogen. Det rykker simpelthen over i en anden boks i det periodiske systemer. Ja. Det er det, det gør. Men det er så vildt, at det kan lade sig gøre. Men altså, nu er det så blevet mere stabilt, eller? Øh, jeps. Og den proces her, at et grundstof forandrer sig, kalder vi henfald. Radioaktive stoffer henfalder nemlig. Og når et radioaktivt stof gradvist henfalder, bruger man en slags tidslig måleenhed som man kalder Et hmm, halveringstid. No. Halveringstiden er den tid der går før halvdelen af et stof er omdannet til et nyt stof. Okay. Lad os prøve at se på hvordan det foregår. Alright. Denne her video viser hvordan et henfald forløber. Der er 100 ustabile atomer Ja. Og når jeg sætter øh, videoen her i gang, mm -hmm. kan du se, hvordan et henfald principielt foregår. For eksempel, ja. at det går stærkt i starten, og at strålingen derfor er højere. Og netop nu... Nu er der 50 af de gamle øh, stråleatomer tilbage, altså halvdelen af de 100. Og det er så halveringstiden, de der 14 timer? Det er nemlig halveringstiden. Det her grundstof har altså en halveringstid på 14 timer. Ja, godt nok. Er, er du med, eller? Yes, men jeg troede, det stråler løs i flere tusinde år. Øh, det her er bare et eksempel. Radioaktive stoffer har meget forskellige henfaldstider. For eksempel har sådan en som uran 235 mm -hmm. en halveringstid på 700 millioner år. Wow. Og her kan du så se, at for at nå ned på halvdelen af den halvdel, der var før, altså fra 50 til 25, skal der gå yderligere 14 timer. Whoa, shit. Og hvor længe går der så, før stoffet er nede på halvdelen af den halvdel, tror du? Så går der 14 timer mere. Din skarphed gør mig optimistisk angående eksamen. Ja, ja. Så stoffet bliver mindre og mindre radioaktivt, fordi det henfalder. Altså bliver til noget andet. Øh, det er sådan, det er. Og dermed det. bliver det så også kedeligere og kedeligere. Mm. Ja, mm. det kan man sikkert godt sige. Vores gamle vendkulster 14 har en halveringstid på 5730 år. Og den viden kan man bruge det, man kalder koster 14 metoden som jeg går ud fra, du har hørt om. Ja, øh, selvfølgelig. Men jeg har lige et spørgsmål, sådan en mere generelt karakter, øh, kan man sige. Og hvad er det? er fordi, hvad? i det der spil, som jeg spiller med min ven Gregers... Ja? Jo, jeg mener bare, altså, hvis man ikke passer på på level 5, så... Og hvad er pointen? Ja, er vi uenige om noget her? Nemlig, altså, Gregers siger, at det kan være sådan en uransuppe, men jeg er mere... Uh, jeg, jeg tror ikke, noget, ikke her, tror... at jeg Nå, er sige, jeg i stand noget. til at løse altså... jeres lille problem. Så den her ryger lige en tur på mødingen, og så kommer den her på i stedet, hvis det. Ja, okay. Nu skal det så handle om kulstof 14 og om, hvor nyttig den lille isotop er. Altså, det er sikkert et fint Æ, nok givet på alt muligt, men kan... måske skulle vi tage en lille pause. Æ, jo. Ja, jeg skal også skrive nogle flere noter, men jeg stadig kan ja, siger. Så, det, det lyder til gengæld ganske fornuft. Mm -hmm. Jamen, så snakkes vi ved lige om lidt. Yes. Jamen, okay, ja, Hej. Sikkert. så længe så.